Det bliver stadig sværere for danske musikere at leve af deres musik. For mange musikere er det en drøm at kunne indspille deres musik her i et øvelokale, og så sælge musikken og kunne leve af det bagefter. Men med et CD-salg i frit fald og en øget konkurrence blandt musikere og komponister, så bliver pengene også færre. Over de seneste 10 år, der har vi også set, at der er dobbelt så meget nyudgivet musik hvert år. Og det gør altså, at der er langt større konkurrence musikerne imellem. Og det kan gøre for de enkelte musikere, at det er sværere at komme til at leve af sin musik nu. Og derfor bliver musikerne nødt til at finde på nye måder at tjene penge på, det fortæller Dansk Musikerforbund. Ja, da jeg var ung i stenalderen, så ville folk jo hellere brække en arm på langs end at have et samarbejde med kommercielle sponsorer. Og der er det jo sådan i dag, at der står folk jo nærmest i kø for at have et samarbejde. Der er ingen måde den berøringsangst, som man kendte tidligere. Så der er mange nye måder for musikere at tjene penge på. Og danske musikere var derfor nu til at lave musik til helt almindelige virksomheder. Her kan de nemlig tjene til føden. Vi var med, da erhvervsfolk og musikere blev sat sammen for at få sød og rentabel musik til at opstå. Der skal nye toner på gangen i det danske erhvervsliv. Vi vil gerne gøre musikken nærværende. Jeg brænder for det her. Jeg synes, det er super fedt. Men tusind tak! Nete Nørgaard Nielsen er en del af et af de første møder i et nyt projekt mellem musikere og erhvervslivet. Målet er at få musikere til at tjene penge ved at lave musik til danske virksomheder. Jeg synes bare, at det er fuldstændig et oplagt match. Det svarer lidt til de her jobsøgende, som pludselig mister deres dagpenge og må tage jobs og bliver enormt glade og meget tilfredse mennesker, fordi de faktisk, der er nogen, der har brug for dem. Og det er lidt det også, jeg oplever med erhvervslivet og kunsten. Musik er et kendt redskab i reklamer og kampagner. Jeg vil ganske kort sige, hvad der venter jer. Men virksomheder skal nu til at bruge musikken til for eksempel at lave et bedre arbejdsmiljø. Musik er følelsernes sprog, og man kan bruge musik til rigtig mange ting. Og for os er det vigtigt, at virksomhederne lærer at tænke musik og komponisters kompetencer ind i nogle processer meget tidligt. Og vi ser jo gerne, at der bliver oprettet øvelokaler. Det lyder som en vild idé, men for 15 år siden der var det en helt ny idé, at man havde fitnesscentre. Og ideen om musik er ikke så fjern for virksomhederne her. Det her med musik, synes jeg er utrolig spændende. Altså musik er noget, der taler til os alle, og vi har alle sammen nogle oplevelser og nogle erindringer, der er hæftet op på musik. Og derfor mener jeg også, at man kan bruge musik i virksomheder til at skabe noget sammenhold, noget engagement og noget glæde, og det er det, der er brug for. Var du ikke sådan et fjols? Men projektet handler dybest set om det samme for begge parter. Penge. Det handler altid om økonomi og om at optimere bundlinjen. Men altså, hvis man vil optimere bundlinjen, så gør man det bedst med nogle engagerede medarbejdere. Jeg får forhåbentlig finansieret vores udviklingsprojekt her, og det er jo mit største mål. Men selvom hun skal målrette sin musik erhvervslivet og ikke et almindeligt publikum, så mener operasangeren ikke, at hun mister noget af sin kunstneriske integritet. For jeg synes, det er det mest fantastiske at komme ud og optræde for mennesker, som ikke er vant til at forholde sig til klassisk musik. Der vil helt klart være andre, der vil sige, ej, det er simpelthen at gå på kompromis. Men altså, vores mål har hele tiden været at højne den kunstneriske kvalitet ude i virksomhederne. Det var det, vi havde til jer. Indtil nu er 25 musikere og erhvervsfolk trådt ind i samarbejdet. Så kan jeg sige velkommen til dig, Martin Ahm. Du er musiker og en af dem, der lever rigtig godt i det her samarbejde med virksomhederne. Du laver musik, reklamer til virksomhederne. Du har dit eget firma, som hedder Amatron. Ja. Nu hører vi lige, altså nogen ville måske mene, at man som kunstner solgte sin sjæl, eller solgte lidt ud, hvis man indgik i sådan et samarbejde med erhvervslivet. Hvordan har du det med det? Hvad siger du til de mennesker? Jamen, jeg vil jo ikke mene, at jeg har solgt ud. Altså, jeg synes jo, at jeg lever af min kreativitet og prøver at finde på ting for at hjælpe folk. Og når jeg så kan leve af musikken, og der er nogen, der vil betale mig for det, så synes jeg jo, det er en god ting. Men det er vel kunden, der bestemmer, er det ikke det? Som regel op til et vist punkt, på en eller anden måde. Kunden kommer jo og har et problem, som de gerne vil have løst. For eksempel en reklame eller et budskab ud til en målgruppe eller et eller andet. Og så er det så min opgave at komme nogle følelser i det, eller på en eller anden måde formulere det her budskab. Men det skal jo komme fra mig selv på en eller anden måde. Det skal jo være noget, hvor jeg sådan, som kunstner også kommer ud. Så det er jo også et samarbejde, kan man sige. Ja. Og det her med samarbejde, det kan jeg forestille mig, det kan måske godt være lidt svært en gang imellem, når man kommer fra hver sin verden. Hvad er de største udfordringer? Ja, man kan sige, at nogle af udfordringerne er, at
Erhvervslivet er måske lidt mere kontant i sproget. Hvordan det? Jamen, det kan jo være, at de siger jo med det samme, hvad de tænker på, mens musikere måske på en anden måde går ind i musikken og så udforsker det sammen. Og der behøver ikke at være noget facit på den måde. Men virksomhederne er lidt mere kontante i sproget. De tænker også lidt mere på bundlinjen. Det handler mere om at skabe værdi og få nogle penge ud af det her. Så en af udfordringerne er at forstå det her med, at der skal altså komme noget. Man ser på bundlinjen. Ja, det synes jeg. Også nu synes jeg, det her initiativ virker som en rigtig god idé. Men jeg tror også, det er vigtigt for dem, at de ligesom får skabt nogle resultater, og de får skabt nogle produkter eller et eller andet, som de ligesom kan vise andre virksomheder, at der er faktisk god økonomi i det her, og det er en god idé. Hvor stort et marked er der i det her? Altså, er det fremtiden for musikere, der ikke kan leve på anden måde? Det er nok svært at sige, hvor stort marked der er, men der vil jo altid være et marked for innovation og kommunikation, så det vil der altid være et marked for. Og hvis man så kan få lavet nogle produkter, som giver værdi, så tror jeg da helt sikkert, at det er noget, vi vil komme til at se mere til. Og du føler dig stadig som kunstner og ikke forretningsmand? Ja, det synes jeg bestemt. Ja. Tak skal du have. Det er jo.